Skal de to tulleduer? Næste uge skal vi tage os endnu mere. Pause. Godt ind ud. Fuck. For helvede, mand. Nå, 2 sekunder. Den der skide kanin. Så, nu er jeg klar. Hvad var det, jeg skulle sige? Den bliver sat på pause. Den bliver sat på pause. Og jeg koncentrerer mig om og kigge ned i jorden. Den bliver sat på pause. Jamen det sjove er jo, at det kommer jo bag på alle, at det er en stuntkanin. Det havde jeg sgu ikke lige set komme. Jeg prøver virkelig at holde en masse. Og så kommer det. Kæft, mand. Jeg blev nødt til at gå ud i haven, mand, og råbe og skrige. Hold kæft, det var skægt, mand.